kan, præcis, så skal vi gå hen og se hos ordkammeren, om den lille søde Jolie sidder udenfor. Ja, der sidder han. Åh, goddag, søde lille Jolie, og hvor er han, kære ting, han giver pote. Se, tante Sofia, han giver pote. Hvor er han sød? Godmorgen, Ejlersen, godmorgen. Han er sød, den lille Jolie. Og hvor han ligner min fjern, når det er jo heller ikke så underligt, de var jo prøver. Men ved I, hvad har Ejlersen? Han er for fed. Han er for fed, han revner. Jo, han ser Ejlersen. Han har det så godt. Ja, du siger dog ved den lille søde, Julia. Helt på tanden. Nå, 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 hvor er han søde, lille kiser, herregud. Ja, min sang var jo også yndig, og han var klog. Og se den smag, han havde, og hvor kunne han lugte. Og ikke sandt, så siger jo, tænke sig, vi drikker jo altid gamelsbønder hjem på sig. Og hvis jeg havde drukket kaffe, så sad han med sin lille hat og lovet. Nej, det er sandt. Han var hukket af, så det var kun en svang, så sad han og lovet frem og tilbage. Men lige elsker lige kære, hvad han alligevel. Og så havde vi altid lidt kaffe og en underkop, og så gik han sådan en træ og til og lærte. Og han var så elskelig. Når han så havde drukket den sidste snap, så fandt han op i tanken, skød, og så så han så kærligt frem med sine trofaste øjne. Ja, det var et elskeligt fyr. Elskeligt fyr. Ikke sandt, så siger. Jo, han var sød. Men så var jo han lidt fint. Han blev jo federe og federe, og så kunne jeg jo se til nakken mod døden, og jeg husker det så tydeligt. Det var en torsdag, vi ventede Camilla Hansen, en god veninde, og så skrev jeg til hende, kære Camilla, du skal ikke komme i dag, så tilstød os en grænse, og grænseløs sorg, sjang ligger på det sidste. Så forsejlede jeg brevet med stor plads og sendte bybud med det. Samtidig skrev jeg udenfor, hvis du kender en eller anden, der har en brun, der ligner denne, så lad den komme hen til mig. Kort efter så fik jeg brev fra Camilla, hvor hun skriver, kære Ludovica og Sofia, hvor kunne I tænke, at jeg skulle udeblive efter sådan en sorg, som der skal tilstøde jer? Der er ingen, der har kendt Jean bedre end jeg, og han trofaste hjerte, jeg kommer. Ganske lidt har jeg vaskekone der, men jeg kommer. Min vaskekone siger, hun kender en hund. Det er ganske ingen grævlingehund, men det er en skud. Den er droget, men kuløren har I mindre at sige. Hunden er en dame og hedder Ruder Konge, men hvis I synes, at jeg har navnet til Jean, så kan jeg jo kalde den for Jeanette eller Jean Simon. Det var jo meget sødt og alt svært i andet. Så kom jo også vaskekonen med hunden, men gud, den lignede en kalve. Gud, den var jo strækkelig stor med lange ben. Jeg gav hende 10 øre og lå hende trække, men igen, så det bliver vi væk af jer i min stuer. Men chancen er dårlig og dårlig, og så måtte vi tage en dræst og tage uden på den forhøjskolen med dem. Og så var jeg og fortalte med en professor. Kom der en nydelig mand med skæg og briller på, han var så sød at se på, så sagde han. Så sagde jeg, kan de dræbe med dyr? Det kan jeg godt, sagde han, men jeg er ikke dyrlæge for hunde. Jeg er altså kun dyrlæge eller professor i landbrugsredskaber. Så skabte man en anden. Så kom der en anden elskværdig mand, og han gav ud nogle dråber, og så stod Jean ind, og det synes glemmer jeg aldrig. Jean var mit eneste og bedste her på jorden. Det ved Gud, han var.